hånden nu, er jeg klar med sangen til Forborg, som er reggae. I går ned igen uden at vælte eller noget som helst. Kom ned, ja, jeg stiger afsted. Og så gør vi alle sammen sådan her med armene, for det er reggae-musik det her. Og så gør man sådan her med armene nemlig, ja. Og så synger Kalken Thiesen, det er jo mig. Hej med dig, kommer du tit her? Kommer du tit her? Sej. 1, 2, 3, 4. Forborg har fantastisk energi. Fyn er fin, det er fantasi. I Forborg er der kørende piger, der skriger. Ej, stop. Jeg skal da selvfølgelig synge i Hørsholm. Er der kørende piger, der skriger. Piger kan I skrige? Må jeg prøve at høre? Nu. De voksne piger, kan I skrige? Ja, det kan de simpelthen ikke. Det var trist for mig og alle andre her i Hørsholm. Nå, jeg synger i Hørsholm. Er der kørende piger, der skriger? Og så skriger jeg, okay? I Hørsholm er der kørende piger, der skriger. Og et klokketårn, der spiller søde melodier. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding. Prøv at høre her, nu har jeg simpelthen et det er fantastisk. Byens børn er fulde af kreativitet. Måske er det sådan, man lærer byens alfabet. Come on everybody. Forborg har fantastisk energi. Byen er fin, det er ren fantasi. Forborg har fantastisk energi. Byen er fin, det er ren fantasi. Forborg har fantastisk energi. Byen er fin, det er ren fantasi. Forborg har fantastisk energi. Byen er fin, det er ren fantasi. Forborg har fantastisk energi. Byen er fin, det er ren fantasi. Jeg står nede og kigger på mig selv, og det er en mærkelig oplevelse. Så kan jeg se, at der er noget, der mangler. Der mangler simpelthen noget, at der er nogen, der stage-diver. Og det betyder, at man hopper ud fra scenen, eller hopper ud fra et andet sted, så bliver man grebet. Og det er simpelthen jer, der har været udvalgt til det deroppe på første parket deroppe. I skal simpelthen lige om lidt hoppe ud, og så griber alle forældrene jer og bærer jer rundt på Disney. Nej, det bliver for vildt. Det, der mangler, det er selvfølgelig en rigtig trommesolo. Forborg har fantastisk energi. Byen er fin, det er ren fantasi. Skinner, dem har en rigtig trommesolo. Byen er fin, det er fantasi. Forborg, og så på de fine langsider energi. Kan godt. Byen er fin, det er fantasi. Forborg. Så klapper igen og råber hurra. Fantastisk. Jeg vil lige prøve noget, inden jeg stopper. Det er nogle banke på. Jeg siger banke på. Så siger I, hvem der? Kan I sige, hvem der? Eller hvem er det? Sådan der. Så siger jeg Kalle. Så siger I, Kalle hvem? Kan I sige det? Kalle, kærlighed. Det er sådan, de kører. Den var ikke særlig god, men det ved jeg godt, men det var bare et eksempel. Nu kommer der en, der er rigtig god. Banke på. Det er Robert. Robert Gangnam Style. Gangnam Style. Robert Gangnam Style. Gangnam Style. Ja, og det er en fantastisk sang. I vidste ikke, at du spille den, og alligevel så begynder I bare at gøre sådan her. Jeg har sagt noget, det er ret syret. Jeg har en mere, den er måske mere til de voksne. Kan I huske en politiker, der hedder Jens Rode? Kan I huske ham? Ja. Banke på.
Jens Rode. Jens Rode. Vi skulle være de første kærester på månen. Jens Rode, vi skulle være. Så på rund, så på rund. De første kærester. Jeg synes faktisk, den er meget god. Vi er faktisk kommet til den sidste sang. Jeg skal lige sige, at efter jeg er færdig her, og det er om cirka 2-3 minutter, så sidder jeg derovre og skriver autografer. Hvis I vil have sådan en, og de bliver mange penge hver en dag. Altså, I skal nok lige vente sådan for 50 år. Sådan noget. Når jeg er blevet kæmpestor i hele verden, men så kan I også sælge dem på noget, der hedder internettet. På noget, der hedder eBay for 25 kroner. Så jeg tænker, hej med dig. Hvad hedder du? Hvad hedder hun? Hun? Det er Lærke. Det er min yngste danser, Lærke. Kan vi lige give hende en hånd? Det er Lærke, som bliver løftet op af min anden danser, for vi overhovedet kan se hende. Helt fantastisk flot hår. Nå, men jeg sidder derovre, og så kan jeg også få taget billeder, og det er tit de voksne, der gerne vil have taget billeder sammen med mig. Aner ikke hvorfor. Det er tit nogle gange, at mænd gerne vil have det, at fædrene får et, jeg kan sige til deres koner, jeg har mødt en, der var lidt tykkere end mig. Ja, sådan er der så mange ting, men I kan få taget billeder af det. Og så vil der simpelthen være en danseopvisning herover med CPH Dans, mine damer og herrer, så hvis det der ikke spiller, så er der i hvert fald show herover, ikke dansekonkurrence. Det vil jeg gerne slutte af med den sidste sang. Det er en sang, jeg skrev til Sommer Summarum i år. Det er en sang, der handler om sommer. Det er ikke sådan, det er lige nu, men det bliver det snart igen. Og den skal vi selvfølgelig synge med, og vi skal danse en sidste gang, så vi skubber til loftet med begge hænder. Og vi laver almindelig disco. Almindelig disco. Hvad hedder den bamse der? Hvad hedder den? Undskyld. Og hun smutter igen. Vi kører igen, jeg ville gerne have haft på scenen, men det var simpelthen for vildt. Vi skubber til loftet. Og vi har almindelig disco. Og husk, at hvis I ikke har fundet en CD, så kan I få taget en kopi af Jonas CD efter koncert. Vi laver lidt farlig disco. Farlig disco, ja. Og så twister vi hele vejen ned. Og vi twister hele vejen op. Og så laver vi gummi. Kan I huske den? Med benene også, ja. Det er super. Og så hop, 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 hop. Her så har vi været fantastisk publikum tilbage sidste gang. Selvom det skulle regne, og jeg ikke får en regne, vil jeg lige hver dag. Hæld over hovedet, og klap, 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 klap. Selvom det skulle regne, og jeg ikke får en regne, vil jeg lige hver dag. Og så sætter jeg ned alle sammen. Trummer på gulvet, ligesom før. Det er ligesom trum så hurtigt, I kan på gulvet. Og først, når jeg siger nu, så rejser jeg. Trum så hurtigt, I kan. Nemlig, om lige så siger jeg nu, så rejser jeg op. Så hurtigt kan. Og så gør jeg sådan med stemmen. Nu, op og stå. Hop, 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 hop. Selvom det skulle regne, og jeg ikke får en drøm, vil jeg nyde. Og voksne hænder over hovedet og klap, klap, klap. Selvom det skulle regne, for en regne vil jeg trykke den af. Jeg er en konkursød og danser med en pige, der er smadret sød. Jeg hopper lidt i trampolin, for verden den er bare min. Det var fantastisk at huske, at der er musik i alt, og alt er musik. Og lige om lidt, så sidder der en halv svinde fælder derovre. Ha' det godt, moin!